Hej, jeg hedder Jakob. Det er mig, som er der til at bagge udgivelsen af Lef 5, som har fået titlen Ej blot til lyst. Der er så meget, jeg gerne vil fortælle, både om min verden valghæld og om alle mine historier, og om de regler, jeg nu vil præsentere for dig. Men jeg vil prøve at fatte mig i korthed, og samtidig give dig et lille indblik i reglerne til Lef. Lef er et udpræget kampagnespil. Vær dog opmærksom på, at scenarier og kampagner er to meget forskellige oplevelser. Kampagnen er ikke bare en lang serie af enkeltstående scenarier, eller et meget langt scenarie i flere afsnit. De to måder at spille rollespil på kræver forskellige vinkler på næsten alle fronter. Det er ikke givet på forhånd, at den, der kan skrive et godt scenarie, også kan skrive en god kampagne eller omvendt. Derfor indeholder bogen et kapitel om, hvordan man skal begribe kampagner og scenarier. Men lad os nu se lidt på reglerne. Terningerne i Lef benytter man to sekssidede terninger. Der benyttes sekssidede terninger, fordi det giver et spænd på op til plus 12 point, hvilket er passende til hensigten om at holde regnestykkene simple. Vigtigst er dog, at der altid rulles med to terninger. To terninger giver nemlig et gennemsnitsrul, som altså er mere sandsynligt at rulle end de andre resultater. Med to sekssidede terninger er der 16,67% chance for at rulle 7 hvilket er noget højere end de 13,89% chance, der er for at rulle 6 eller 8. Det betyder, at en karakter oftest vil rulle gennemsnit, mens der kun er 2,78% chance for at opnå det vildt gode rul på dobbelt 6 eller det ekstremt dårlige rul på dobbelt 1. Evnerne I LEF er der 12 evner opdelt i to kategorier, talenter og kundskaber. Talenterne er karakterens fysiske og mentale evner, mens kundskaberne er karakterens evner inden for viden og indsigt. Evnerne bruges, når karakteren udfører handlinger, som mesteren vurderer har et dramatisk element, det vil sige, at der på en eller anden måde er noget på spil. Evnerne bruges altså ikke ved almindelige handlinger, som at gå, køre en bil eller læse et gadeskilt, men hvis karakteren løber for at indhente nogen, sniger sig forbi en vagt, reparerer en maskine eller læser en indviklet gammel tekst, så er der tale om udfordringer, der kræver et evnerul. Når evnerne bruges, bestemmer mesteren en grad. Der er otte forskellige grader at vælge mellem, fra let til umuligt. Når graden er bestemt, ruller mesteren terningerne og lægger resultatet til den valgte grad. En normal grad vil med et rul på 7 eksempelvis give en grad på 12. Når først mesteren har rullet en grad, så fanger bordet, og spillerne kan ikke trække sig, fordi mesteren har rullet en høj grad mindst en karakter må udføre forsøget. Graden skal ikke balanceres i forhold til karakterens evner, men bestemmes ud fra en historiemæssig og dramatisk vurdering. Det vil sige at graden skal passe med det forhold situationen kræver. Eksempelvis må graden på at dirke verdens mest sikre pengeskab op nødvendigvis være høj, ellers vil det jo ikke være verdens mest sikre pengeskab. Den dramatiske vurdering handler om hvor vigtig handlingen er og graden stiger generelt i forhold til handlingens vigtighed. Dog kan det også være en god pointe, at nogle de vigtige handlinger, måske endda den vigtigste, i visse tilfælde kræver de laveste grader. Når graden er rullet, skal spilleren udføre sit evnerul. Det betyder, at spilleren ruller terningerne og lægger resultatet til den pågældende evne. Hvis eksempelvis en evne er på 3, og spilleren ruller 9, så bliver resultatet af evnerullet 12. Et resultat lige med eller højere end graden, betyder et succesrul, ellers er det et fejlrul. Hvis karakteren ikke opnår graden, er der hjælp at hente med fokus. For hvert tilstandspoeng spilleren bruger på fokus, får karakteren plus 3 til sit evnerul. At bruge to tilstandspoeng på fokus giver eksempelvis plus 6 til evnerullet. Det er karakterens blodaf som bestemmer, hvilken tilstand, som kan bruges til fokus, men der kan opnås flere muligheder for fokus gennem forbedringerne. Hvis spilleren ruller dobbelt 6, er det et ædelt rul og betyder, at handlingen lykkes automatisk, uanset graden. Tilstande Karakteren har fire tilstande, der repræsenterer karakterens fysiske og psykiske ressourcer. Symbolerne under hver tilstand viser tilstandens loft, og dermed hvor meget karakteren kan miste eller bruge af den pågældende tilstand. Karakteren starter med to i hver tilstandsloft, hvilket er markeret på karakterskemaet med de to sorte markeringer. Karakteren mister tilstande ved skader og udmattelse og kan bruge dem til at udløse fokus og ekspertiser, så længe karakteren har point at bruge. Liv symboliseres med en bloddråbe og repræsenterer karakterens fysiske skader. Helbred symboliseres med et hjerte og repræsenterer karakterens sundhedstilstand. Kraft symboliseres med et lyn og repræsenterer karakterens fysiske udmattelse. Psyke symboliseres med en diamant og repræsenterer karakterens mentale udmattelse. Karakteren besvimer, hvis sin tilstand falder under 0, og det noteres i tilstanden med et x. At være besvimet betyder, at karakteren hviler i mindst 6 timer, før karakteren kan vågne igen. En gang i døgnet kan karakteren hvile for at genvinde. At genvinde betyder, at karakteren kan sove i 6 timer og fjerne skader svarende til karakterens levned i hver af de fire tilstande. Levnet afspejler karakterens levemåde både på det fysiske, mentale og økonomiske plan ekspertiser. Ekspertiserne er særlige praktiske erfaringsbaserede effekter, som karakteren kan få i kraft af sin blodarv, sin personlighed samt evner og dannelser. Det er i særdeleshed ekspertiserne og kombinationen af dem, der udgør forskellen på karaktererne. Karakteren starter med en ekspertise, men kan få flere gennem forbedringerne. Ekspertise er bygget op af en effekt og en aktivering. Forrest står effekten, der beskriver, hvad ekspertisen gør, og bagerst står hvad der skal til for at aktivere den. Effekten af en ekspertise er kun aktiv i den runde, den udløses, men virker med tilbagevækkende kraft inden for samme runde. Denne ekspertise giver eksempelvis karakteren plus 1 i kraft mod at karakteren får minus 1 i helbred. Grej Grej er udstyr, der giver karakteren en effekt på samme måde som ekspertiserne. Til at begynde med kan karakteren bære op til 4 grej, hvilket allerede er noteret med fire sorte markeringer. De sidste fire grej skal låses op gennem forbedringerne. Grej har en udgift, der både viser, hvad grad koster at købe, samt hvor meget det koster at vedligeholde i privaten. Kamp Når en kamp går i gang, ruller mesteren en kampgrad på samme måde, som mesteren ruller en almindelig grad. Kampgraden afspejler hele gruppen af modstandere, og ikke den enkelte modstander. Mesteren skal ikke tage stilling til balanceforholdet mellem modstanderens kampgrad og karakterernes kampevner. Det er historien, som bestemmer, hvilke modstandere der er, og hvor farlige de er. Kamp er ikke til for, at karaktererne skal vinde, og flugt er en almindelig udvej. Modstanderne har liv, der viser, hvor meget de kan holde til, og en egenskab bestemt af modstanderens art. Derudover har karakteren diverse effekter, som den byder ind med i kampen. Modstanderens effekter udløses enten automatisk i hver runde, eller de udløses, når mesteren ruller 8 eller højere på terningerne ved kamprullet. Karakteren kæmper med talenter og kan afværge effekter med kundskaber. Alle karakterer kan på den måde deltage i kamp på nogenlunde lige fod. Men hvis karakteren vil være særligt kamporienteret, skal spilleren gå efter pryl, der er den bedste måde at påføre modstanderen mere skade. Særlig kamp er ret anderledes end det, vi normalt kender fra rollespil. I stedet for at slå for hver karakter og hver modstander, ruller mesteren kampgraden, der afspejler modstandernes samlede kampindsats i denne runde. Når spillerne ruller, kan de benytte rullene til forskellige ting, alt efter hvad de finder mest hensigtsmæssigt. Alle spillere ruller først, og derefter beslutter de, hvad rullet skal bruges til, samt hvilke ekspertiser, der skal benyttes. På den måde bliver kamp mere en slags kabale, end et figurspil. Hver kamprunde skal spillerne forsøge at få gør balen til at gå op, og på den måde afspejler kamprunden en hel scene med flere udfald og handlinger for både karakterer og modstandere, der til sammen udgør kamprundens samlede resultat. Afstanden mellem de kæmpende har således heller ikke nogen betydning i kampen, da kamprunden automatisk tillader, at kampdeltagerne bevæger sig og går i bedst mulig stilling i forhold til hinanden. Forbedring når spillerne ruller dobbelt 5 eller dobbelt 6, er det et skæbne rul og betyder, at karakteren forbedres med et point i den evne, der blev rullet. Hver gang spilleren ruller skæbne rul, skal det markeres i et af de fem stopure under skæbne på karakterskemaet. På den måde forbedres karakteren ved at bruge sine evner og udvikles i selve handlingen. Stigningen sker med det samme, og karakteren bliver generelt bedre i de evner, karakteren bruger. Når en evne stiger til 5, 10, 15 og 20 point, får karakteren en forbedring med det samme. Hver evne har fire forbedringer, som står noteret til højre for evnen med symboler, og spilleren kan vælge frit mellem dem, undtagen sjælegaven, der symboliseres af en flamme. Ved at sætte stjernen under ekspertiser, får karakteren et nyt ekspertisefelt og kan vælge en valgfri ekspertise. Spilleren kan vælge mellem de ekspertiser, som karakteren har adgang til, først og fremmest blodarv og personlighed men også fra evner med minimum 5 point og fra valgte dannelser. Pryl. Ved at sætte stjernen i pryl, gør prylværdien ned og gør det lettere at slå igennem. Fokus. Med to stjerner i fokus kan karakteren fremover benytte fokus med den pågældende tilstand. Noteres med plus 3 i fokusfeltet i den valgte tilstand. Levnet. Ved at sætte stjernen i levnet forøges både, hvor meget karakteren genvinder efter hvile, samt karakterens indtægt i privaten. De forbudte markeder Med to stjerner kan karakteren få adgang til en af de forbudte markeder, det sorte marked og det okkulte marked. Med adgang kan karakteren købe grej fra det pågældende marked, de samme steder, hvor karakteren kan købe på det åbne marked. Privaten Når en spiller markerer det femte stopord, skal alle karakterer i privaten Privaten er en metahandling, der afspejler karakterernes liv og levnet over tid, og er ikke en handling, der foregår på et konkret tidspunkt i historien. I privaten skal spilleren administrere op til fire forhold, lære, indtægt, udgift og træning. Alle karakterer skal stige et point i lige så mange evner, som karakteren har umarkeret stopure under skæbne. Spilleren vælger frit, hvilke evner, som skal stige, men karakteren kan kun stige et point i samme evne. På denne måde justeres og udlignes karaktererne, så de har lige mange point. Forskellen på karaktererne skal ikke være antallet af point, men fordelingen af dem. Indtægt. Karakteren får 10 penge for hver stjerne markeret i levnet, samt 10 penge for hver levnet bonus. Udgift. Karakteren skal betale udgift for alt sit grej. Udgiften går til at vedligeholde grejet, og grej, der ikke betales udgift for, i stykker og slettes med det samme. Der kan også være faste rollespilsmæssige udgifter, som udgifter til et hjem, til en familie eller afbetaling af lån. Træning. Spilleren kan udskifte en ekspertise efter eget valg eller flytte et point fra en evne til en anden. Det betyder dog, at karakteren bruger mindre tid på at tjene penge og mere tid på at træne, at det i denne privat sænker karakterens indtægt med 10 penge for hver træning. Dannelser. I Left starter karakteren med at definere, hvilken personlighed karakteren er. Og det er først med dannelserne, karakteren kan opnå det, vi normalt starter med i andre rollespil. Dannelsen kan på den måde sammenlignes med andre rollespils klasser. For at opnå en dannelse, skal karakteren bruge tre evner på mindst 10 point, bestemt af den enkelte dannelse. Nogle dannelser kræver kun én bestemt evne og to valgfrie. Andre kræver flere bestemte og færre valgfrie. En evne kan kun benyttes én gang til at opnå en dannelse, og derfor skal spilleren markere dokumentsymbolet i de tre evner, der bruges på dannelsen. Karakteren kan højst opnå fire dannelser.